70, nu 75. Jeg har ikke fået set dem. Jeg har set til del 12. Så jeg skal nok se dem en dag. Jeg er træt. Jeg har heller ikke set de der fire videoer med, at jeg sidder alene på en bænk og spiser et skumbanan i, så har jeg heller ikke set. Jeg har heller ikke set de to videoer fra i dag. De fire fra i dag har jeg heller ikke set. Fordi jeg er så træt nu. Jeg vil se Netflix bagefter. Jeg begynder ikke at lægge og se af mine egne videoer. Klokken er 10 i aften nu, så det gør jeg altså ikke. Så vil jeg godt se Netflix. Det tager jo... Så tager jeg så mange af mine videoer, så tager jeg sådan her i dag, jeg ser. Så... Det bliver nok to dage, jeg synes, jeg skal altså have den der. De der Jumanji-spil. Det er ikke sikkert, at vi får den. Bliver jeg nødt til at prøve. Jeg synes ikke, saldoen går ned på 0, synes jeg ikke. Vi skal åbne en ny en, for hvis den ikke kommer, så kommer den ikke. Yes, vi er op til 24 minutter. Yes, klokken er 22. 10 minutter over der. Vælg en brik. Vælg en grøn der. Svært at læse, hvad der står her. Jeg ved ikke, hvad der sker med de der fodtrin der. Der udløser man nok et eller andet der. Nej, det er helt klart, det er en 7,5 i hvert fald. En pil op. Nå,
gerne tror, man skal ramme de der fodtrin. 6, 1, 2, 3, 4, 5. Rammer forbi hele tiden. Med 5 free spins. Don't be fooled, it isn't thunder, staying put will be a blunder. Free spin. Så free spin, og så går man videre her. Så man kan få nogle flere free spins, man rammer her. Det gjorde jeg så. Det var da heldigt. Then they grow much faster. They grow much faster than bamboo. Take care or they come after you. Yes. Den gror meget hurtigere end bambus. Vær forsigtig, og eller det kommer efter dig. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men det er ikke det helt vilde, har vundet indtil nu. This will not be an easy mission. Monkeys slow the expedition. Thank you.
klart, det er ellers et bedre, der er 7,5 og ja, det er også, jeg har lidt fedtet måske i min ja, måske en 8. Det er en god, det er en meget god. Det er nok en 8, det her. Det er nok en af, man skulle putte på sin foretrukne liste. Den er så anderledes. Det var også 57 gange pengene tilbage. Ikke sådan det hele vilde, der er det ikke 67. Det er spændt på 5 minutter. Så, men nu har vi prøvet det der. Spændt, jeg ved ikke hvad vi skal. Det er så optaget 32. Vi har en del på 20 minutter, en del på 12 minutter. Det ved jeg, jeg skulle ikke sige, at vi har set. Vi har set det. Jeg skulle ikke sige, at den er okay. Vi har 1000 mønter til at spille. Ellers skal man til at spille på uløs den der Jumanji igen. Skal vi ikke sige, at vi har set den her? Det er så godt.